Jax, hvor er vi henne? Vi er dybt inde i Los Angeles' varme grader nu. Vi er lige nu, der er vi udenfor, men det føles som om, vi er indenfor. Det er helt vildt, det føles som om, at står i sådan en varmeplads. Det er bare så varmt. Der er sådan 23 grader, så det er ikke sådan sindssygt varmt, men det er sådan, når man kommer lige fra at sidde i et fly, og du ved, vi har haft det med 15 timer i transport nu, og så var der de her par timer, hvor vi ventede på et nyt fly, der skulle bookes. Det var bare... Men nu er vi her endelig, og ja, kommer igennem 12 også her nu. Ja, der var ingen problemer overhovedet der, de lukkede os lige igennem, de skulle bare vide. Men jeg kan skrive meget over den mave der, jo. Så sidder vi i den her sådan, så lille mini-bus, som er sådan en limousine-agtig ting. Jeg kan lige prøve at vise den en gang, så I kan prøve at se. Jeg skal have filmet den. Nå, nu kan man selvfølgelig ikke sige en skid. Men, så nu skal vi afsted til hotellet, og det bliver rart. Jeg glæder mig sygt meget til at komme ind på hotellet og se, hvordan det ser ud, og i det hele taget bare opleve det her. Det bliver crazy. Jeg glæder mig. Velkommen til mit hotelværelse. Lige nu er vi på vej derhen. Det, I kan høre, der larmer sådan her i baggrunden, det er... Så det her. Men herinde, hvor jeg er. 47. Så går vi ind. Og så er det skarpt. Vi har noget skab her. Med strygebræt i, og der er noget halløj her. Så der er aircondition. Der er telefonen, vi kan ringe til Gex. Hans nummer, det er 85051. Jeg har sengen king size til en til kongen, selvfølgelig. Jeg kan ikke få den med, den er kæmpe stor, den her seng. Her har vi. Det er min udsigt. Klokken den er 6 om morgenen, det er derfor, der er ikke rigtig nogen sol på, men prøv at se her. Lige herovre. Det er min udsigt. Jeg kan ikke sådan have udsigten i det andet hjørne af, hvad hedder det, af hotellet. Så han har udsigt op ad den her palmegang, hvor der står palmer på begge sider af vejen. Der står palmer på begge sider af vejen, og ja, så er der hængt små lys i og alt muligt, og lygtepælene, de spiller musik og alt muligt. Det er sygt mærkeligt, men hold kæft, for det en oplevelse, altså, godmorgen. Men helt ærligt, prøv lige at forestille jer at flyve rundt om jorden en gang, altså selvfølgelig ikke hele vejen, you know, men like flyve om på den anden side af verden, og så skulle med til en af verdens største kongresser om nørderi. Det er sgu da for fedt. Det er for sindssygt, og jeg glæder mig helt vildt til den her tur, den sådan for alvor kommer i gang, og de får åbnet dørene over til BlizzCon. Det bliver alt for fedt. Så jeg prøver at få optaget så meget som overhovedet muligt. Så tusind tak, fordi I er så med, folkens. Let's do this. Det er for en flot fyr. Godmorgen. To sekunder, lad mig lige vippe den her op. My brain is functioning. Jeg har lige vækket Gex, vi har modlys. Har du det? Ja, sådan der. Nu skal du lige få den. Jeg har lige vækket Gex. Han var meget, meget, meget træt. Jeg kan se, at jeg skal stille på min hvidbalance. Ja, det er din ISO, den er sgu lidt hjemme for højt, du. Jeg skal lige skrue lidt. Den kan dange. Den kan dange. Jeg skal sgu lige skrue lidt ned her. Har Gex i cam? Jeg skal lige vise noget, jeg har fået her. Hvorfor? Brian kom med gaver til mig, jo. Og så kan jeg lige, mens Gex han gør det, så kan jeg lige vise jer hans udsigt her. Det her er jo for sindssygt at komme... Kan jeg ikke lige stille på den her ISO igen? Sådan der. At komme hertil er jo sindssygt. Jeg prøvede at optage noget af det her i går. Grunden til, at lyden er sådan lidt dårligt, det er, fordi jeg vælger ikke at bruge det her eksterne mikrofon, fordi det er bare bøvl. Så lige nu, der tager vi lige et kig ud over Gex's udsigt, som er lidt federe end min. Synes jeg. Men altså, jeg har BlizzCon udsigten, så man kan sige fuck ham.
look at me. Oh, my love. Oh, hello, my darling. Can you focus on that short rate? Yes. Hundredvis af folk forbi. Ja, og vi mener, vi tror det, fordi de skal ned og købe et eller andet lort. Eller også det er bare sådan en god plads eller sådan noget. Det er en god plads i køen, så købe nogle ting, tror jeg. Ja, tror jeg også. Det er også, så vil de bare sidde forrest til et eller andet. Ja, det er det sgu ikke. Men det er altså, vi kan se, så vælter der bare folk ind. Jeg føler lidt, vi er gået klippet ned. Ja, vi der er et eller andet, vi har misset. Nå, men lad os prøve at følge med dem, og så se, hvad der sker. Okay, det er shop, der ligger herude til sådan en ting. Jeg kan ikke lige overhovedet ikke se. Ja, så det her det er køen. Ja, det er deres officielle store. Hvor er det vildt. Arena Championship, verdensmesterskabet i Arena, World of Warcraft, Potter, eat your heart out, se hvad jeg er til. Woo! Kæmpe stor scene igen, altså vi kan se, jeg står ved den bageste række stole her, den allerbageste række stole, jeg er zoomet helt ud, så det således ser ud, med store skærm her, store skærm der, masser af musik, det er sindssygt stort det her. Alt i alt er det en sindssyg oplevelse indtil videre. Og lige nu, altså det her er jo første dagen. Klokken er ikke engang 12 endnu. altså det er jo først for alvor, at tingene går i gang her om nogle timer. Men allerede nu er der sygt meget tryk på. Der er sådan en spændt stemning. Folk der bare har glædet sig hele året til det her. Hvor jeg kan ikke sige, at vi er sådan lidt... Yeah, we know nothing. Vi fucker bare rundt og ved ingen skid om noget, men vi synes, det er hyggeligt. Men det er super fedt, altså. Jeg må indrømme, at det at være med til sådan noget her, det gør sgu, at man får lidt mere lyst til at sætte sig ind i tingene. Jeg har også været lyst til at YouTube også, til at være hævet noget til... Ja, til lige til LA, til BlizzCon, gratis mor. Kæft morgenmad, god til. Ja. Vi filmer morgenmad i morgen. Ja, jeg filmer morgenmad i dag. Og det er rigtigt, vi lavede café-guiden. Det er skide godt. Og jeg var faren, og så var han Tobias. Ja. Tobias. Vi elsker dig. Jeg skal ud til Tobias. Kål Albersen. Bare ligge i beskrivelsen. Men jeg skulle sige om YouTube. Vi fik øje på det. Det her det er det, der kalder mest til os på hele BlizzCon. Det er vores liv i YouTube.
They came down from sky with the YouTube. Gags, vi er kommet hjem. We have Widowmaker, who you saw in the intro. Widowmaker was taken and transformed, just very nice girl at one point, and transformed into one of the world's deadliest assassins. Her blood literally runs cold, but we hope that one day, with some therapy and guidance, she can be nicer to people. Så vi på hotellet igen. Og du skal... Så kraftedeme mig i seng. Godnat. Så er det åbnet. Hvor galt i vel dag.